Jeg synes, det er en god idé at publicere Open Access, fordi det giver forskere rundt omkring i verden mulighed for at tilgå ens publikationer. Og det kan også være folk, som kommer fra universiteter, som ikke er så velstillede som vores universiteter, som ikke har tilgang til alle tidsskrifter. Så kan det være en lidt mere, kan man sige, retfærdig fordeling af ens forskning. Open Access er jo en måde at komme ud med sin forskning på i endnu højere grad, end man ellers gør det. Man skal tænke på, at man bruger jo ekstremt meget tid på at lave sin forskning, få forskningsmidler, lave interview, lave surveys, bearbejde sin data, skrive artikler, få review på sin artikler osv. Og når mange forskere gør det, når de så får det publiceret, så lader de artiklen være og går videre til den næste. Og der tror jeg, det er godt givet ud, hvis man bruger lidt ekstra tid på også i den proces, og for eksempel lave noget af sin forskning Open Access, som kan være en strategi til at komme endnu bredere ud med sin forskning. Når man vælger Open Access, så kan det også være lidt farligt terræn nogle gange, for der er kommet rigtig mange journals de sidste par år, som tilbyder folk at publicere Open Access for et vist beløb. Og der er flere, eller faktisk mange af de her nye tidsskrifter, som simpelthen ikke har den kvalitet eller den standard, eller som simpelthen ikke lever op til det, en journal skal leve op til. Det skal man være opmærksom på. Jeg synes også, man skal være opmærksom på det med Golden Open Access, fordi det er helt klart, det bedste og det nemmeste ville være, hvis man bare havde en masse penge, og så kunne man publicere Golden Open Access. Men midler er begrænset, og man kan også sige, at de penge går bare direkte til forlagsbranchen. Så jeg synes, det er også en god idé, at man overvejer, skal det være det, der hedder Green Open Access eller Golden Open Access. Inden for mit fagområde, som er rusmiddelforskning, der har vi en stor grad af samarbejde med politikere og med praktikere i feltet. Og der vil jeg så sige, der kan Open Access også være en måde, hvorpå man kan formidle sin forskning endnu bedre, end vi ellers gør. Altså, så kan folk, og det er jo både i indland og udland, jo lettere at tilgå ens forskning, og det synes jeg er relevant. Fordi at vi netop forsker meget i et praksisfelt, og det tit er feedback til praksis, som er vigtig for os. Jeg synes også, det er vigtigt, at man fra Aarhus Universitet melder klart ud omkring, hvad er universitetets politik på det her område. Hvordan vil man gerne have, at forskning bliver formidlet på Aarhus Universitet? Hvad går vi efter? Går vi efter Golden Open Access, Green Open Access? Er det et krav, at vi simpelthen vil have forskere til at publicere mere Open Access? Der synes jeg, at universitetet også skal melde endnu klarere ud, end de har gjort indtil videre.